Velkommen til G01's nye War Room her i det nye hus, skråstreg studio, YouTube studio. Vi vil lige starte her om bagved. Der mangler stadig en hel del at fyldes op herinde. Lige nu bliver det lige brugt til opbevaring, fordi at vi ikke lige har helt styr på huset endnu i forhold til hvordan tingene skal placeres. Men det er altså det her rum her. Det bliver mit helt eget private Airsoft Gear Room. Jeg har lidt tænkt om, der måske skal en bænk ind og nogle vægte og sådan nogle ting, men det kan jeg hurtigt se, at det bliver der altså ikke plads til. Men vi kan starte her bagfra. Der er noget gear, der er nogle ting, lidt Airsoft her, piste der. Mine geværer, tænker jeg, de skal bare være i deres pakker, så de er klar til at tages i brug, når det er. Jeg gider ikke rigtig have det fremme, så nørdet er jeg heller ikke. Men jeg skal over til det her sted her, som er det her hjørne her, som kommer til at være sådan lidt fokus, fordi det er her, jeg kommer til at filme, når jeg skal lave noget Airsoft-relateret til YouTube. Som jeg sagde, det samme med gevær. Pistolerne står bare frem lige nu, fordi jeg ikke lige har et sted at stille dem, men dem vil jeg egentlig også gerne gemme væk. Men de her ting herover, som vest, hjelm og bælte, må gerne stå frem, fordi når man sveder, så suger det jo ind i vesten, og så er det egentlig meget godt, at det lige får noget luft, så det behøver ikke at gemmes væk. Og så har jeg selvfølgelig noget med gear her. Jeg var ude at spille i går faktisk, for første gang i flere måneder, og det var rimelig varmt, og det er egentlig meget rart, at man bare lige kan hænge det her op, så det lige kan lufttørres hurtigt. Men det bliver rigtig fedt at få lavet noget content til jer herfra. Jeg kommer til at stille noget LED-lys herop, så det ligesom giver en god lys også, og så har jeg selvfølgelig studiolamper. Der skal lige nogle flere til, før det bliver rigtig crisp herinde. Den næste video, jeg kommer til at lave, det bliver på den her pellicase her, som jeg lige har lånt af Simon fra TRV. Big up til ham og hele crewet der. Jeg var også ude at spille med dem i går, så det var mega nice bare at komme ud med nogle ligesindede Airsoft-spillere, der spiller taktisk og bruger comms og så videre. Men ja, hurtig update herfra. Der kommer mere content og glæder til det, fordi at nu kan vi virkelig gå til den og producere noget top kvalitet. Vi ses derude.